Okay. Ja, skål. Skål. Ja. Og så, hvad synes du, der skal laves i dag? Ja. Er der mere derinde, der skal ud? Jeg ved ikke. Skal jeg hjælpe med den der? Ja, men... Ej, for helvede. Ej, Du vil bare tage det der? ja. Okay, men skal de to ting der ikke ud så? For helvede. Ja. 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 Okay. Ja. Ja. Skal du have en balje med vand? Nej, Det er ikke nødvendigt. for helvede. Eller lidt sæbe på? Vi er færdige. Ja. Det sidder godt fast. Nej. Eller er det slidt? Ja. Nå, okay. Ja. Ja. Rolig. Jeg er helt rolig. Har der været nogen på besøg, siden jeg har været her sidst? Ja. Har du haft besøg af nogen, siden jeg har været her sidst? Det har du. Hvem har været forbi? Ja. Ja. Er det familie? Ja. Ja. Hvem i familien? Sanne. Sanne? Ja. Det er en søster, ikke? Ja. Er der flere fra familien, der har været forbi? Ja. Hvem er det? Er det Sannes mand? Nej. Nej. Hvem ellers? Er det bogstav? Ja. Ja. Kan du sige navnet? Nej. Ja. Men det var noget familie, var det en søster mere? Ja. Er det Birgitte? Ja, tak. Har hun været her? Ja. Okay, så Sanne og Birgitte har været her. Ja. Okay. Ja. Mm. Ja. Ja. Ej. Ja, den er lidt beskidt. Ja, den ser fin ud. Der er stikket noget på den. Ja, men ja. Ja. Ja.